Tjek det ud. Kender I det der, når man har en dag, der bare går helt af helvede til? Jeg har en lille historie, jeg gerne vil fortælle. Tjek det ud, fordi det lyder sådan. Herre betjent, du kan ikke være det bekendt. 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 Sidste tirsdag klokken 12 røg mit liv i vasken. Min kæreste hun fik nok, og hun pakkede tasken. Blev smidt ud fra min bolig, blev fyret fra mit job. Som du nok kan forstå, var humøret ikke i top. Så jeg gik ned på gaden, og jeg gik rundt i egne tanker. Sparkede til en bums og sagde goddag til en dreng. Og sagde dag til en tøs, farvel til to andre. Satte mig på en bænk, og jeg lod tankerne vandre. Havde nedtur i den helt store stil. Men så fik jeg en idé, jeg lyste op i et smil. Jeg havde fundet mig en løsning, der kunne redde min dag. Og få mig til at acceptere, at jeg bare skulle slappe af. Du tænker, hvad kan det mondager? Sprut eller kvinder, du tager fejl. Kan jeg vente for Clement holder på en vinder? En helt tredje ting, der kan gøre, jeg får det rart. Hvad tænker jeg mon på? Lad mig se, jeg gør det klart. En ulovlig substans, der forhandles overalt. Små hårde klumper af det stof, der bliver kaldt den fede eller tjal, eller rygeren eller hash. Er du nede med den fede, eller spar mig for dit gas? For den fede er min ven, og den giver mig mange glæder. En bar jeg er i orden, men den fede, den er bedre. For mig til at slappe af og chille ud og køle ned. Der er mange gode grunde til at ryge sig en fed. Nå, men så gik jeg på jagt for at score mig en ryger. Jeg havde en 50'er fra min aller sidste hyre. Jeg gik ned mod det sted, hvor jeg vidste, jeg kunne købe. Fik øje på min bus, og så begyndte jeg at løbe. Han sagde, MC Clemens, du tilbage, min mand. Du ved, jeg har de bedste stoffer i det ganske land. Mine priser er i bund, og kvaliteten er i top. Og så får du rabat, for du er ned med hip-hop. Jeg sagde, tak gamle dreng, du kan sgu dit kram. Luk nu bare røven, og så stik mig et gram. Jeg har travlt for fan, du kan se, jeg står og stresser. Jeg har pengene på raser, her har du din 50'er. Så fik jeg min klump, og det hjalp på humøret. Jeg begyndte at gå, for jeg skulle hurtigt ud af røret. Jeg skulle finde mig et sted, hvor jeg kunne være i fred. Dyrke min nedtur og ryge mig en fed. Men så var det gik galt, for før jeg så mig om, så stod der en betjent, jeg havde ikke set han kom. Han sagde, Clemens, hvad er det? Du gav mig i din hånd. Jeg sagde, en lille bitte klump af det allerbedste Libanon. Så gik han amok, sagde, den slags er farligt. At ryge på den fede, det er ganske uforsvarligt. Hals, det er giftigt, og det lammer dine sanser. Du bliver slå i dit hoved, og du dør af lungekancer. Jeg sagde, du gør jeg der ej. Jeg ser mange flotte farver. De grimmeste kællinger, de bliver til labre laver. Mine ben, de bliver til gummi, og jeg har det skide fedt. Lad mig tænde pipen, sagde et væs og vent lidt. Så tripper du min mand, og du tror det er løgn. Du har det lidt for fedt, og det er bare flere døgn. Du går hjem og klipper konen, når du kommer 14 gange. Det er ikke noget, du glemmer sådan lige med det samme. Han sagde, MC Clemens, nu har du provokeret den betjent du uniform, så nu er du arresteret. Hit med din klump, den skal jeg nok tage mig af. Så stak han den i lommen, og så var det, at jeg sagde, herre betjent, du kan ikke være det bekendt. Herre betjent, du kan ikke være det bekendt. Herre betjent, du kan ikke være det bekendt. Herre betjent, du kan sgu ikke være det bekendt. Herre betjent, du kan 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 sgu ikke være det bekendt. Herre betjent.